den, der kører ved siden af os. Så det lad os den her den mand. Vil du gerne have vandmælk? Jeg får iPhone 4. Jeg krav slet ikke eller sådan noget. Jeg sagde heller ikke. Når det bliver 10 år, så får jeg det. Han sagde, at det er Sony Ericsson eller iPhone 4. Så sagde jeg iPhone 4. Men nu passer jeg på dig. Under min tand står der dit navn. Jeg bruger min kasse på dig. Du får mig højere end hash for mig. Højere op end astronauter. Sko af. Mælk på din sko. På din sko. Med kærlighed og fred. Det har I ikke. Så jeg er pæn med. Det er meget godt klaret. Så nogle lamper vil jeg Stay der. Ned den. Nå, det telefon kan man bare den i. Nå, telefon. I skal holde. Skål bare på lav. Nu gør den det lidt. Blæser lidt. Emma, tag den der. Amigo. Nej, det blæser slet ikke. Det blæser. Hvad for en? Hvor var det sådan, der telefon kan man? Det der ikke. No. Hæ? Jo. Nå, det der din. Altså, der måtte telefon kan man på sådan. Okay. Ja, det var den. Det kan man se det.